I dag skal vi op og besøge Tove Råhede Larsen, som efter sigende skulle være lidt af en kendis i omegnen. Hun har blandt andet spillet håndbold i hendes unge dage, deltaget i revyen og haft en campingplads sammen med sin mand. Tove ved alt om alle, og det skal vi op og høre lidt om i dag. Jeg tror, hun sover, men nu går vi op og ser. Lad os komme ind. Gå om dig. Gud, hvor er det koldt. Hurtigt. Værsgo og sidde nu. Ja, tak. Ja. Sikkert vejr, da. Jeg bliver simpelthen så tør i halsen efter at have sovet, og jeg ved ikke hvorfor. Nej. Vil du have et glas rødvin? Nej tak, jeg drikker ikke i arbejdstid. Nå, ja. Nå, men Tove, vi ved jo alle sammen, at du snart fylder 70. Ja. Og jeg havde fået et præg fra dine børnebørn om, at du skulle være hjemme i dag. Så Ja. vi ville egentlig høre, om du ville vise os lidt rundt i huset og fortælle lidt om dig selv. Ja. Jamen, det vil jeg meget gerne. Ja, Det vil jeg. være dejligt. Skal vi gøre det så? Ja, det er Tove. Hej, søde. Ja. Ja, jeg er hjemme. Ja, du kommer bare. Det er godt, Ida. Godt. Hej. Ja, det var lige mit lille barnbarn, Ida. Nå, Hun vil lige komme forbi her lige om lidt. Ja, det lyder da hyggeligt. ja, det er så dejligt. Hvor mange børnebørn har du har, Tove? Jeg har 9. Ja. 9 børnbarn. Ja, dem er du meget sammen med. Ja, de kommer da forbi ny og næ, når de nu har tid. De er jo Ja. travle unge mennesker, jo, så ja. Nå, det er skulle jeg vise dig rundt? Ja, det synes jeg. Jamen så. Lad os starte her i køkkenet. Ja. Ja. Jamen, det er jo som køkken, og er du sulten forresten? Fordi jeg har vist lidt. Ja. Jeg ved ikke rigtig, hvad du har lyst til, fordi udvalget er jo ikke så stort i dag. Men Hvor mange er de bor her i? det er bare meget ligesom. Nå, okay. Helle! Nå, men vi kan jo gå op mod stuen. Ja. Lad os da gå herned af. Det var der mange sutsko, du havde til at stå der. Ja, men der skal være til alle børnebørn og børn, og nu kommer på besøg. Ja. Ja. Vi skal jo spare på at fyre jo. Ja. Nå, jamen lad os da gå ned i stuen. Ja. Hej, Pelle! Hej, Pelle! Ja. Au! Ja, du er da så Nå, sød. hvem er det, du har på billedet derovre? Ja, det er da mine børn. Mine dejlige børn. Ja. Det er min store pige, Lotte. Ja. Og så kommer tvillingerne, Ib og Bo. Ja, de er sgu så søde. De hjælper mig så gerne med haven. Ja. Og så har vi Ole, han bor oppe i Lemvig med hans kone og 3 børn. Og så har vi lille Pia. Ja. Hun bor lige hernede. Dejligt tæt med mor. Ja. Så vi kan lige nyde et glas rødvin i dyrene af. Så det er så dejligt. Det er dejligt. Ja. Har du ikke nogle billeder af dine børnebørn, vi må se? Jo, det har jeg da vist. Ja. Jeg mener. Nej, det var ikke her. Nå. Var det herovre så? Nej, det var heller ikke her. Ja, men stadig, jeg ved det. Ja. Ja. Vi har masser af tid. Ja. Nej, nej, der er de. De er det her. Nå, de er heroppe. Ja. Nå. Ja, det er jo så de ældste, der er der. Så har vi så Pias børn, Stine og Ida, så har vi Rasmus og Julie. Og så har vi de børn op fra Lemvig. Ja. 3 små. Ja. Ja. De ser da søde ud. Ja. Hvordan kan det være, at du har valgt at hænge dem her om i hjørnet, så når de betyder så meget for dig? Ja. Hej mormor. Hej Ida. Hej. Jeg vil bare lige høre, i morgen, Ja. kan du så køre mig til håndbold måske? Ja, selvfølgelig. Ja, det kan jeg så. Klokken 5. Klokken 5. Ja, det er fint. Ja. Hvem skal du spille kort med? Nå, jamen, vi skal spille kort på mandag her. Nå. I festeren. Ja. Og jeg skal sidde over, så jeg har det jo klar. Ja. Ja, der er godt nok 4 dage til, Nå. men ja. Hej Lis. Ellers er det, Ida. Hej Lis. Ja. Nej, Gud! Nej, det er da langt til stuen. Jeg kan ikke finde ud af at skrive fra. Nej, det er ikke,
jeg kaster på min mobil. Ida, ring efter Køster, for nu er jeg slukket. Ja. Men Tove, jeg har ellers hørt, at du har været på EDB-kursus. Ja. Jeg har været på EDB-kursus. Der drikker vi kaffe, og jeg får lidt slik, og lidt kage, ja. Nå. Ja. Nå, det var godt, Ida, det var godt. Ja, men Tove, jeg tror også, jeg har det, jeg skal bruge nu. Ja. Det er rigtig fint, Ja, og vi jeg må må besøge dig. Ja, tak for besøget. Ja, Så vil tak jeg for i nu dag. her. Jeg Ja. tror da også, jeg skal ind og have en lille lur nu her. Ja, det må være tid Jeg har til lige det. sådan 10 minutter. Ja, Ja. Ja. Jamen, Ja. kør forsigtigt. Ja, det skal jeg. Pas nu på, eller? ja. Ja. Farvel. Farvel.